Hej Ulla, er det dig? Ja, goddag, Bent. Ja, goddag. Ja. Hvordan går det så i dag? Jo, det bliver jo tirsdag igen. Ja, det... Så er det jo stikflæsk i dag. Ja. Men det er ellers hyggeligt, hva'? Ja, det er det. Spiser sammen uden at spise sammen rigtigt. Ja.